Skam og livskvalitet. Det var en af deltagerne der. Hun pludselig, mens hun stod og arbejdede med billedet, så ser hun nogle øjne, der skammer hende ud. De der øjne. Så går hun over, hun skynder sig over og maler dem over, og nu er det bare sådan to hvide streger, men før var det nogle øjne bagved. Så der oplevede hun dommeren for første gang, der gjorde hende forkert. Så hun blev nødt til at lave billedet om efter det. Det var også første gang, hun havde oplevet noget terapeutisk, eller hvad skal man sige, noget fra billedet, der ligesom talte til, direkte til hende. Men der skulle vi jo så slutte. Men der er et potentiale i skam, det skal vi også huske. Vi har brug for skammen for at kunne justere vores adfærd i fællesskabet. I kender godt det der med, hvor var det skamløst. Altså den der, de der skamløse mennesker, der bare maser derudaf og ignorerer andres grænser og så videre, og overskrider hvad, Gud og hver mand, fordi her kommer jeg. Den der skamløshed, I godt se, hvis alle var skamløse, så havde vi ikke et fællesskab. Det kunne ikke fungere. Så skammen er med til at justere vores adfærd i fællesskabet, sådan så jeg kan være på nogle gange, og så trækker jeg mig andre gange, når jeg synes, nu har jeg været på nok, nu er det de andre, der skal. Nu må nogle andre også komme på, ikke sådan, eller være, sige noget. Så man ikke taler hele tiden. Altså på en måde, så er jeg jo lidt skamløs, når jeg bare står her og snakker hele tiden, og I sidder og lytter. Det er jo ikke særlig balanceret i virkeligheden, vel? Fordi den gode kontakt vil jo være skiftevis det ene og det andet. Er det ikke rigtigt? Er det der regulerer moral? Hvad siger du? Skam, er det det, der regulerer moralen? Ja, det kan man sige. Det er noget med etik. Ja. Altså, hvis det ikke du har skam i livet, så har du ingen etik. Du har ingen menneskelig etik, eller indlevelsesevne, eller empati. Empati og skam kan ikke være der samtidig, vel? Det er to, det er en andens modsætninger. Så vi har et potentiale omkring skam, der hedder socialisering. Det er bare det, når skammen bliver for voldsom, for stor, for ekstrem, så bliver den problematisk. Så gemmer vi os for livet, eller vi maser derudad. Så er det evnen til at se sig selv udefra, for det er jo klart, hvis jeg skammer mig, så vil jeg ikke se på mig selv, for så ser jeg skammen. Så derfor kigger jeg ud hele tiden på alle de andre, forsøger at finde nogen, der kan skamme ud derude, ikke sandt? Så det der med at finde ud af det der med ens skam, det betyder, at vi også evner at se os selv, fordi når vi kan det, så kan vi også regulere på vores egen emotionelle situation. Hvis jeg har gang i at gøre et eller andet, skælder min søn ud for eksempel, så pludselig, hvis jeg ser mig selv gøre det, så kan jeg sige, ho, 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 hvad har jeg lige gang i her? Stop, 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 stop. Det er jo ikke i orden. Kan I godt se? Så kan vi justere os selv, frem for bare at køre derudad, fordi vi ser ikke, hvad det er, vi gør. Måske dagen efter, så kommer jeg i tanke, hvad var det egentlig, jeg gjorde i går? Og så er situationen jo ligesom passé, kan man sige. Så evnen til at se på sig selv er med til at gøre, at vi også kan forandre os. Og så har man fundet ud af, at jo mere skam vi har, jo dårligere er vores immunforsvar. Er det ikke interessant? Det er jo det psykologiske og det fysiske, der på en eller anden måde påvirker hinanden her. Det burde man forske i. Er det rigtigt? Det burde man virkelig lave noget forskning omkring. Og hvis ikke jeg var så gammel, så ville jeg selv gøre det, men det må nogle andre tage sig af. Men jeg synes simpelthen, det kan få en banebrydende betydning, både inden for behandlingssystemet, men også inden for psykologien. Hvordan måler man? Nu siger du, jo mindre skam man har, jo bedre immunforsvar. Ja. Hvordan måler du mængden af skam? Altså, det har noget at gøre med, hvor sårbar du er. Altså, man kan spørge folk, hvordan, altså, hvor stærk er den indre dommer, hvordan skammer du dig selv ud i livet? Okay, så folk skal selv vurdere på en skala fra 1 til 10 eller sådan noget. Ja, der er fysiske kendetegn på skam, og så er der psykologiske dommer. Det har jeg et skema på lige om lidt. Okay. Kriterier på det, men og det er selvfølgelig... Har du en læge til at måle deres immunforsvar? Jeg har ikke været med i det projekt, jeg har bare læst, at der er nogen, der har lavet et projekt, der resulteret i at forstå, at sammenhængen er bare indlysende. Men du kan lave det som spørgeskemaundersøgelse, for eksempel, omkring skam. Men de fleste kender ikke til skam. Altså, det meste skam er ubevidst. Og det er der, man kan sige, der er en, der hedder Brené Brown. Jeg ved ikke, om I har hørt om hende. Hun har sådan nogle TED-talks. Dem kan I prøve at gå ind og se på det der TED-talks. Ja, det er. Hun snakker om vulnerability. Og det hendes pointe, det er, at vi skal snakke noget mere om skammen. Altså, der er jo den der tendens til at isolere os med den. Jeg kan sige det til nogen.
Og det er altså hendes pointe, det er, at den har et kæmpe potentiale, der hedder sårbarhedspotentiale, som ikke er noget negativt, det er noget positivt. Og den sårbarhed skal vi lære at bruge på en måde, og første skridt er at dele den med nogen. Og jeg synes, der har hun en god pointe, ikke også? Skam, er den ikke meget hæmmende på ens udvikling? Jo, det kan den blive. Den stopper. Den får os til at stoppe og gå nogle andre steder hen, end vi måske gerne vil. Og så er det, kan vi udvikle empatievnen ved at arbejde med skam, healing. Ikke også, fordi så begynder vi at kunne indleve os i hinanden og så videre, frem for at trække os fra den anden. Så den ubevidste skam altså får os til at lave det Kalset kalder et selvbeskyttelsessystem. Der har jeg sådan et godt eksempel. Jeg havde en klient en gang, hvor jeg beder hende om at vælge sit indre barn. Altså finde et objekt i mit rum, der skal illustrere hendes indre barn. Så finder hun to trommer, som hun sætter oven på hinanden, og så sætter hun nogle sorte klapstole ud omkring. Og så siger hun, der er mit indre barn, og det sidder i et jernbur, og der er en tung jerndør. Hun har nøglen til døren, men hun kan ikke selv skubbe den op. Det fortæller hun. Så siger jeg, okay, kunne du prøve at sætte dig overfor, og så forestil dig, at du er den gode mor for det her barn. Hvad vil du gøre? Så sætter hun sig overfor og kigger lidt på jernburet, og så siger hun ingenting. Ingenting. Fordi hvis jeg hjælper hende med at åbne døren, så vil barnet blive såret igen, og så hun passer på sit barn ved at lade det blive inde i jernburet. Det er et selvbeskyttelsessystem. Det svarer til, at der er noget, vi ikke gør, eller siger, eller udlever, fordi hvis vi gør det, så vil vi garanteret blive skræmt ud, ligesom vi er blevet så mange andre gange, så det er bedre at lade være. Så tror vi, at vi passer på os selv. Kan I se? Og på den måde laver vi alle sammen en form for selvbeskyttelse, som kommer fra, hvad vi måtte og ikke måtte, da vi var børn. Vi glemmer bare, at der sidder hun. Hun er 54 år gammel. Hun glemmer, at hun nu er blevet voksen i mellemtiden, og kunne tage barnet i hånden og sige, hvor skal vi gå hen med dit behov, min lille pige? Ikke også? Skal vi gå derhen, synes du? Altså, hun glemmer, at hun selv kan passe på sit barn. At hun ikke bare lukker barnet ud til ulvene, vel? At hun er der jo selv nu som voksen. Så hun har et barn i sig, og hun har en voksen, der kan passe på sit barn. Og det er den splitting, der gør, at vi har brug for et selvbeskyttelsessystem, der egentlig forhindrer os i at være kreative. Er I med på den der med selvbeskyttelse, så kan I jo spørge jer selv, hvad er jeres selvbeskyttelsessystem? Altså, hvordan fungerer det? I skal helst ikke svare mig, men altså, det er jo noget at tænke over, ikke også? Så hvordan gentager vi den der skamscene? Hvordan ser det ud i de kreative processer? Jeg vil vise nogle eksempler. Der skulle de male det, de ikke måtte være, da de var børn. Den person, de ikke måtte være, da de var børn, udtryk hende i et kropsbillede. Det er så store kropsbilleder, det her, så man tegner omridset op af kroppen, og så skulle de prøve at male hende, der de ikke måtte være. Så hun laver den her gule, klare figur. Og lige pludselig, så begynder hun at lave krydser og bolder og streger, og det hele er næsten malet over, ikke sandt? Og så siger hun bagefter, det var ligesom om min far stemme kom ind i mit hoved og gjorde mig fuldstændig forvirret. Ligesom han altid gjorde, fordi han skulle altid have ret. Hver gang hun havde en mening om noget som helst, så kom far og skulle have ret. Og det samme gentog sig i den kreative proces. Selvom hun jo havde fået lov til, kan man sige, netop at gøre det, hun ikke måtte være, da hun var barn. Og det er ikke interessant. Så alligevel, så kommer dommeren ind der og gør det forkert. En anden laver det spontane kropsbillede, fordi hun skulle altid passe sine søskende, så hun måtte aldrig selv lege. Og så op i hovedet kom mors hånd til sidst, der siger, nu stopper vi. Jeg kan også se den røde hånd op i hovedet. Det er mors stemme. Det var ligesom om hun følte, nu var det nok. Nu havde hun overskredet nogle grænser. Noget hun ikke måtte. Altså det, jeg synes, der var så interessant, det var, at det, i det der kreative processer, der opererer altså også en dommer, der får os til at male på en bestemt måde. Kan I se? Der er ikke bare frihed. Der er også mønstre, der spiller ind. Det var hende, der ikke måtte være vred, fordi Guds øje så det hele. I kan se, hun skulle så male den vrede kvinde. Men se, hvor den er lukket inde. Den er endda helt garderet, så den ikke kan komme ud. Ikke sådan?
Og nu var chancen der jo ellers, kan man sige. Men den er der så i billedet. Den er i hende. Så når skam kommer udefra, så er det stemmer, eller nogle andres holdning til en, der ligesom formidler, du er svag, inkompetent og dum, du er afhængig af andre, du er en taber, du er speciel, fordi du er defekt, du er grim. Jeg vil ønske, at jorden vil opslutte dig, og du kan ikke elske sig, andre vil altid være alene. Det er det, der formidles i den der skamtilstand udefra. Det bliver så til indefrakommende stemmer, kan I godt se, så bliver det til, jeg er grim, svag, inkompetent, dum, jeg er afhængig af andre, jeg er en taber, jeg er speciel, fordi jeg er defekt, jeg er grim, jeg vil ønske, at jorden vil opsluge mig, jeg kan ikke elske sig, andre vil altid være alene. Det er sådan, vi ligesom begynder at tænke om os selv, for det har vi lært fra andre forholden sig til os. Og så tror vi, at virkeligheden ser sådan ud, ikke? Så tror vi, at det er virkeligheden. Sådan er det bare. Vi glemmer, hvor det kommer fra. Og så det er en vigtig del af skamheling. Det er at få det placeret der, hvor det kommer fra. Hvem var det, der sagde, du ikke kunne elske sig andre? Hvem var det lige, der sagde, du var grim? Kan I godt se, at vi skal have den der stemme uden for os selv igen, for at kunne arbejde med den relation, som er skamrelateret. Og det kan godt være, at man lige skal tænke sig om en ekstra gang, for man tror jo, det er bare en stemme inde i en selv, og det bare er sådan. Så det kan tage lidt tid lige at finde frem til, nå, det var sgu min mor, der altid sagde det til mig, ikke også? Fordi hun var jaloux, eller hvad der nu kunne have ligget i det, men det var hende, der altid sagde, at jeg var grim. Det var Nathanson, der har fundet ud af det. Det er sådan nogle skamscener. Det der med at male den scene, hvor man bliver skammet ud. Og så kommer den der grønne slange ind, ikke også? En symbol midt i det hele. Hvor kommer den fra? Kan I godt se? Den var jo ikke med i skamscenen. Der var jo ikke en stor grøn slange i rummet, hvor man blev skammet ud, vel? Altså, men den skulle med i billedet. Og så kan man tænke, hvorfor skal den det? Altså, hvad gør det ved billedet? Ja, det gør det noget mere dramatisk, kan man sige. Det gør det noget mere voldsomt, er det ikke rigtigt? Lige pludselig, så er der altså virkelig power på den her skam. Så symbolet er med til at forstærke hendes oplevelse, kunne man sige. Som er anderledes end selve scenen, den fysiske scene. Den er med til at forstærke oplevelsen. En anden laver det her billede af Riskegal, det er jo den sorte gud inde i underverdenen, som jeg bruger i skamhelingsritualet. Jeg bruger den gamle myte om Inannas nedstigning og tilbagekomst som en model. Og nedstigningen handler om at møde Riskegal i underverdenen, som er skamkomplekset, billedet på skamkomplekset. Hun er blevet voldtaget og forvist, og nu bor hun som dronning i underverdenen i Riskegal. Så at mødes med hende betyder at mødes med skammen. Så hende her, i det møde med Riskegal, hun oplevede, der laver hun det her billede, og det sagde Riskegal, og så stiller hun sig på fødderne foran, når hun vil have mærket den der kraft. Så siger hun det, så kan jeg bare tage et skridt til højre eller venstre, så kommer jeg væk fra den igen, når jeg har fået nok. Og det er jo også en måde at bruge billeder på. Lige mærke den energi, jeg mangler. Og så få den ind i kroppen, og så gå videre. Der er knald på, ikke også? En anden laver det her, som hun ligesom sagde, havde noget med forløs. Hun følte en forløsning omkring skammen. I kan også se, at der er ingen hoved på, vel? Altså, det er ren kropslighed og dyriskhed. Og igen, den grønne slange er med. Ja, en bjørneklo. Jo. Så Kusalini siger, at en af de mere sådan ubevidste reaktioner på skam, det er, når vi vil være perfekte. I har måske hørt om de der 12-talspiger fra folkeskole og så videre, der bare ikke tåler at få andet end 12-taller. Fordi når vi er perfekte, så kan vi ikke blive skammet ud. Så er der jo ikke noget forkert med os. Så den der trang til at ville være perfekt, er på en måde styret af skammen. Så siger han, at det skaber nogle selvdestruktive mønstre, fordi man fortjener jo ikke bedre. Vel, man fortjener ikke at have det godt, man fortjener ikke den gode livskvalitet, fordi skammen hele tiden fortæller en, at man ikke har den værdi. Så er man også bange for at udforske verden, se de muligheder, der er. Så der kommer sådan en rigiditet i systemet, i stedet for en kreativ forholden sig til
til verden. Så har man tendens til at vælge grænseoverskridende partnere. Jeg synes, det er en meget interessant konsekvens af skam, ikke også? Jeg havde lige min gruppe på kursus her sidste uge, så bag dem om at vælge det maskuline og det feminine som to objekter i rummet eller udenfor osv. Så var der en af kvinderne, hun valgte en spand med vand som kvinden, og så et grydelåg som manden. Og det der grydelåg, det lå oven på spanden. Og spanden var næsten fuld af vand, der var så meget til overs. Og det der var, så lavede de den her dialog, det var, at manden troede, han skulle passe på hende. At han blev nødt til at være der, for han troede ikke på, at hun kunne passe på sig selv, og det kunne hun altså godt. Men han hørte ikke, hvad hun sagde, når hun sagde, at hun godt selv kunne passe på sig selv. Så siger jeg, skal vi prøve at lege lidt? Prøv at tage det der grydelåg af, og så lægge det ved siden af spanden, og lad os se, hvad der sker. Om hun turde det? Ja, det turde hun jo godt, så lagde hun den ved siden af. Så pludselig så opdager hun sig selv nede i det vand der. Sådan spejlbilledet. Hun ser pludselig sig selv. Ligesom Narcissus, ikke også, der forelsker sig i sit eget spejlbillede. Så det manden i virkeligheden gør, det er, at han forhindrer hende i at se sig selv. Kan I godt se, så længe grydelåget er på, så ser hun ikke sig selv. Hun kan ikke bruge sin spejleevne. Og det, der var i gruppen, det var så, at hun havde givet en feedback til en anden i gruppen. Vi kom til at lave den der sammenligning. Hvor hun havde været for hård, synes den anden. Hun gav hende det feedback. Jeg synes, du talte til mig på alt for hård måde, og jeg blev umyndiggjort, og jeg følte det helt forkert. Du var uempatisk, sagde hun. Men det var da, fordi mandens grydelåg lå over vandet, så hun kunne ikke se. Hun kunne ikke spejle. Hun kunne ikke bruge den der spejleside, hvor hun kunne spejle sin partner der, vel? Hun var bare... Sådan og sådan og sådan skal det være, fordi hun troede, det var det, hun ville have. Så det synes jeg bliver sådan et godt eksempel på, hvordan hun var grænseoverskridende, fordi det her parforhold, det var ikke ligesom i dialog. Det bliver sådan et sjovt eksempel. Var det ikke ham, der var grænseoverskridende? Jo, men han er jo en del af hende. Ja. Okay. Så det var ham, hun havde ligesom ført ud der. Så hun sagde så bagefter, Gud, kan det være så nemt? Man kan bare tage låget af og lægge det, ikke også? Det har hun pludselig, det har hun slet ikke overvejet. Hun får så åbent døren og sparket munden. Ja, jeg spurgte så, hvad med manden? Hvad skal han så lave nu, hvor han ikke skal passe på hende? Ja, det måtte han skulle selv finde ud af, sagde hun så. Ja. Skamkompasset Nassensons, han har lavet, når vi oplever skam, så enten angriber vi andre, eller også angriber vi os selv. Det er jo det selvdestruktive. Eller så trækker vi os fra verden. Eller så undgår vi ligesom livet, ikke sandt? Så det er jo med til os, det er jo på en måde de mønstre, som skaber den dårlige livskvalitet, hvor vi ikke rigtig får tilfredsstillelse for det, vi har brug for osv. Vi undgår lidt livet, ikke sandt? Altså det er jo utroligt efterhånden, som jeg synes, jeg har læst en del om skam, hvor meget skam styrer. Meget, meget mere, end vi egentlig forestiller os, fordi det er så ubevidst nogle oplevelser. Skamheling. Altså der bruger jeg så den her Inanna-myte, så ikke for at snakke meget om den, men der er så fem trin i skamheling. Altså hvordan kan vi så arbejde med skammen? Men vi bliver nødt til at forberede os. Vi kan ikke bare gå i lag med skammen og så blive... Så dissocierer vi jo igen, eller vi mister, vi fryser, vi trækker, altså vi retraumatiseres, hvis vi bare går direkte i lag med skammen. Vi bliver nødt til at forberede os, og det kan vi gøre ved at studere noget om skam. Hvad er det for noget, det der skam, ikke også? Altså vi kan læse noget om det og forberede os på den måde. Så stiger vi ned, det vil sige, at vi skal give slip på noget af jeget. Vi skal slippe det, som vi gerne vil forandre. Det må vi lige sige, det stiller jeg uden for mig selv, og det, så gør vi os lidt sårbare i en periode der, fordi så er vi ikke længere den, vi plejer at være. Men nedstigningen, i en anden myten, der afgiver hun sin materielle status efterhånden, som hun stiger ned, og hun ender med at stå nøgen foran Ereshkigal. Det møde der, hvor hun ikke er noget bestemt, hun er ikke gudinde der, hun er bare ligesom alle de andre. Så hun har sluppet sit selvbillede, kan man sige. Så dør vi jo. Altså vi mister vores den identitet, vi har haft. Selvom den var forfærdelig og så videre, så har vi alligevel
så havde vi trods alt en identitet, men den giver vi afkald på. Og så skal vi så tilbage til livet. Altså i den tilstand, der venter vi på at få vejledning. Vi lytter. Vi handler ikke, vi lytter indad. Og en anden, hun er død og hænger på en slagterkrog i 3 dage, men hendes hjælper er instrueret til at skaffe hjælp, hvis hun kan komme tilbage. Så de der 2 små hjælpere, Inge, han laver, de bliver sendt til underverdenen og får hende genoplevet. De formilder Ereshkigal ved at spejle hendes smerte. Når Ereshkigal, hun sidder der i fødselssmerte og siger, åh, det gør så ondt, så siger de små hjælpere, åh, det gør så ondt. Så de spejler fuldstændig, uden at ville hjælpe eller noget som helst. Så sidst så blev hun formildet, og så siger hun til dem, hvad vil I så have igen? Vi vil gerne have Inannas lige udleveret, siger de. Og det får de så, og så skal de bare, hun skal finde en stedfortræder op, når hun kommer tilbage til jorden, der skal derned. Så vælger hun sin mand, da hun ser ham sidde på tronen og være ligeglad med hende. Så siger han, det er ham, der skal ned. Det var han ikke så begejstret for, skulle jeg helt sige. Så tilbagekomsten er ligesom noget dramatisk, fordi der skal man jo så prøve at bruge det nye, man har fundet. Det skal man prøve at omsætte og være. Selvom andre har en forventning om, at man er den samme, så skal man ture og holde fast i det nye, når man kommer tilbage. Det er udfordringen. Og så har man den der nye verdensorden, det vil sige, at man falder ikke i skammen. Man ser den anden, man bliver i relationen. Det var det, en anden hun klarede, da hun kom tilbage. Da Demuzi, hendes mand, sidder på tronen og er ligeglad med hende, der kunne hun jo have følt sig skamfuld igen. Ikke også? Hun kunne have følt sig afvist. Men i stedet så ser hun, hvad der sker. Hun bliver stående og ser, at Demuzi, han kender ikke, han er skamløs, han kender ikke til skam. Han har tabt kærlighedsgnisten, så han skal en tur til underverdenen og forstå noget mere om skam, sådan så de kan have et mere ligeværdigt forhold. Det er ligesom hovedpointen i det. Det kan vi sagtens overføre til vores tid, ikke sandt? Så jeg har så lavet sådan et skamhealingsritual. Det er bare for at give en idé til, hvordan man kan arbejde med skam, for det er sådan lidt mærkeligt. Det er dødsprocessens ritual, det her. Så der, vi forestiller os, vi har forberedt os, vi har fundet, vi ved noget om skam, og vi har fået at vide, hvad der skal foregå osv. Og så maler vi skamscenen i et billede. Så skal man dele den med en partner. Det billede, den scene, uden at partneren blander sig i øvrigt. De skal bare lytte. Og så afgrænser man udskammeren. Man skal ligesom prøve at finde den stemme, som udskammeren har, der hedder for eksempel, du duer der heller ikke til noget. Den stemme formidles igennem den her scene. Og så skal man prøve at forestille sig en god mor. Hvad vil være en god mor i den her skamscene? For en skamscene er jo egentlig kun skamfuld, når den gode mor er fraværende. Der er ikke nogen til at passe på en. Vel? Der er en overgriber, men der er ikke nogen, der kan passe på en. Så vi skal have en god mor på billedet, så man skal forestille sig, hvordan ville en god mor være i den her situation. Og så skal man male hende ind i billedet, som farver eller rytmer eller figurer, eller hvad man nu synes. Så man maler over i skamscenen. Og det deler man med andre, den forandring billedet nu har. Og så skal man afgrænse den gode mors stemme. Hvad siger hun? Du er præcis som du skal være, for eksempel. Du er præcis, som du skal være. Og det skal man øve sig på. Det skal man gå hjem, og så kommer det bliver det gode ved den kognitive terapi her. Ikke? Også det bliver indøvet den gode mors stemme. Du er præcis, som du skal være. Uanset hvilken situation man ruder sig ud i, så skal man sige det til sig selv ind i hovedet. Jeg er præcis, som jeg skal være. Kan I godt se, så efterhånden, så vipper man den dårlige stemme, dommerstemmen væk. Fordi så får man indøvet den gode mors stemme, så man kan blive stående. Så vi har på det biologiske område det dårlige liv, det er jo sygdom. Det kan være med til at skabe en dårlig livskvalitet, fordi man simpelthen er syg. På det psykologiske område er det mindre værd, potentialet af værdighed. Dommeren, der træder ind og gør en lille hele tiden, det er jo ren psykologi, kan man sige. På det sociale område er det ensomheden. Hvordan kan jeg bidrage med noget til det her fællesskab? Hvad skal jeg bidrage med? Hvad er min kompetence? Hvad er min forskellighed? På det spirituelle område er det meningsløshed. Livet. Hvad er meningen med livet?
forbindelsen til noget, der er større, og den tilfredshed, det giver at være, føle sig forbundet med noget, der er større. Kender I en, der hedder Neil Walsh? Neil Walsh, amerikaner. Og han har skrevet, nogle af hans bøger er oversat samtaler, guddommelige samtaler, tror jeg, de hedder. Men altså, der ligger sådan en sjov film om ham inde på YouTube. Han var ude for en færdselsulykke og fik brækket nakken. Og så mistede han sin kone og sine børn og sit job, og det hele endte som hjemløs på gaden. 2 år, tror jeg, han var hjemløs. Så pludselig en nat vågner han, og så oplever han, at Gud står bag hans skulder og taler til ham direkte. Det er jo selvet, vil man sige, hvis man var jung, ikke også? Det er jo selvet, der pludselig vågner og står, han oplever, at han står ved siden af. Og han skriver ned i de her samtaler, og det ender, og nu er han jo mange millionærer, bor i USA og er guru derovre, ikke også? Men altså, samtaler med Gud. Pludselig vågner han midt i den der totale livskrise, han var i, fordi han stillede et spørgsmål. Hvorfor? Hvorfor skal jeg leve et liv på den her måde? Det stillede han, det spørgsmål. Og så vågnede selvet, og så talte selvet til ham, kan man sige. Og jeg synes måske, at pointen det er, at han stillede et spørgsmål. Er det ikke rigtigt, at han formulerede et spørgsmål? Noget, han formulerede en undren. Hvorfor skal jeg leve på den måde? Hvad sagde du? Neil Walsh. Hvad sagde du, han på alle hans bøger. Han fandt sådan en forlægger, der tog hans bog ind, og så har han skrevet 10-20 bøger. Ja, han har skrevet de der samtaler, så blev han guru, og nu har han jo skrevet så mange andre ting, tror jeg. Han siger, at alt er, som det skal være. Det er hans hovedpointe. Alt er, som det skal være. Også kriserne, også det hele. Vi skal bare lære af dem. Elsk det, der er, den kan man også. Hvad? Elsk det, der er. Ja, sådan den samme holdning der, ikke også? Det er mere det der med at undre sig over, hvad er det? Hvad betyder det? Hvorfor? Hvad vil det? Altså, hvad er meningen? Få den der lidt spirituelle tankegang ind i det, synes jeg er interesting. Så, forandringsprocesser. Her starter vi op. Ego-side, det var en, der hed Rosen, der arbejdede med mennesker, der har forsøgt at leve det af sig selv, og som så oplever, da de opdager, at de ikke er døde, så er de ude af depressionen. Så kom han til at formulere den her, nu er det mig, der har lavet tegning, men de der 3 begreber. Ego-side, det er det der frivillige afkald. Vi giver frivilligt afkald på en gammel identitet. Det er ikke noget, der bare sker for os som en tvang indefra. Vi vælger et frivilligt afkald. Suicide, ikke sandt? Men nu er det så psykisk, vi snakker om her, ikke også? Vi vælger et frivilligt afkald. Og så går vi i depression for en stund. Vi lukker verden derude, vores aktiviteter, ikke dem alle sammen. Selvfølgelig går vi på arbejde, og vi laver mad og køber ind og passer børn og alle de sædvanlige ting. Men noget af vores opmærksomhed går ind, lytter indad. Fordi vi leder efter noget. Vi stiller spørgsmål, jamen hvem er jeg også? Kan I se, vi stiller ligesom Neil Walsh. Spørgsmål, hvem er jeg også? Og så venter vi, til vi får et svar. Ikke også fra drømme eller billede, eller hvad du nu har. Vi venter, til vi får et svar, og så skal vi tilbage igen, tilbagekomsten. Så skal vi tilbage til livet med det nye, vi så får. Og det er måden at bruge depressionen på konstruktivt. Ikke også, for den er der jo af en grund, kunne man sige. Ikke også, verden står stille i den depression. Så der er chancen til at lytte indad. Ikke også, så bruger vi ikke al vores energi derude. Nu er chancen der. Så det er også noget med at forstå, hvad den kan bruges til, den depression. Og den er ikke bare er noget, en sygdom, noget, der ikke skulle være der. Men at den er der af en grund, og hvad er grunden? Og så lytter vi, og så finder vi ud af det, og så går vi tilbage til livet med noget nyt. Det er hans tankegang.